Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der er jeg til selveste OdinCon igen. Og vi skal starte den, ligesom vi plejer. I skal hen og se, hvor jeg arbejder. Så vi skal bare derhen. Det er bare meget sjovt at se, hvad der er sket for et helt år. Standen er blevet en lille smule anderledes i år. Sidste år, der var det sådan, at OnePlus ikke var her. Men i år, der er de her. Som I kan se, så er der kommet OnePlus ting her. Sidste år var det også sådan, at her, der var der en kæmpe scene. Scenen, den stod akkurat lige her. Her, der var det sådan, der kom man ind i hjørnet, hvor der var to container lige her. Der stod en container her, og der stod en container her. De er så kommet herhen den her gang. Det ser helt anderledes ud i dag. Og så er der kommet en ny ting også her. Fordi sidste år var der heller ikke den her pointtavle. I ved godt, den var med til NPF, men den var ikke med til sidste OdinCon. Sidste år var det sådan, at hele det her stykke her, det var et kontrolcenter. Det er det ikke i dag. I dag, der er det one-on-one Counter-Strike-område. Men noget, der er helt vildt mega sjovt at tænke på, det er, der er én ting, der ikke har ændret sig. Og det er flippermaskinerne herovre. De ligner stadig sig selv. Står det samme sted og det hele. Jeg har bare tænkt mig at sige til jer, vi skal bare i gang. Så om 3, 2, 1, så er der mennesker her. Wow, nu er der så rigtig mange mennesker nu her. Og det er sådan, at jeg har lige fanget nogle drenge, som sidder ved min bås. Er I klar på at vinde? Ja, ja. Selvfølgelig. Hey. Ja. De skal jo slå 12, det ved I godt. 12 kills. Ingen skid, mand. Det er rigtigt. Det er jo en 12 kills, mand. Men i hvert fald, så ses vi lige om lidt, og så ser vi, hvordan de klarer den. Ses. Hvad du sagde? Han er død nu. Var det nemt? Jamen, vi er jo døde. Vi har den. Du er i hvert fald død. Det var dig, der sagde, at det var så nemt. Jeg har ikke sagt det. Du sagde, det var nemt. Du sagde, det var nemt. Det laggede også lige pludselig. Hold da. Nu mødte jeg lige en af mine fans. Hey. Hvad så, mand? Og du vil spille? Hvad? Og du kommer hen til min bås for at spille? Ja, ja. Det er fandme fedt, det er. Jeg håber fandme, I vinder. Ja, ja. Der er lidt pres på jer. Det er jo 15 kills, I skal have nu. Ja, ja. Mener du seriøst det der? Har du kun fået ét kill? Ja, vi er... Der skal ændres noget, Marker. Ej. Lise Søren, hvad her? Hvad laver du? Mads. Hvad laver du? Jamen, vi laver en Snapchat. Hvor på den? Du kan trykke der på tab, så... Er du ikke allerede død? Du skal ikke falde. Han dør, han der død. Du ikke allerede. Men hvad? Men hvad? Har du ikke flere skud, eller hvad? Jeg tror ikke, jeg har flere skud. Live me, guys! Sidste gang var det sådan til NPF, der var det sådan, der gav jeg også gaver ud til folk. Og det gør jeg den her gang igen. I to har vundet en mus hver af SteelSeries. Ja. Fordi I fik jo 16 kills plus win. Ja. Det er rimelig godt gået. Så jeg håber, I kan bruge den her. Så synes jeg bare, at I skal gå ud og bruge den nye mus. Jeg pauser lige på det. Der. Boom! Så skal vi have noget at spise, for jeg er mønnerhammerne sulten. Så jeg skal have noget at spise nu. Cinematic time. Så er det sådan, at nu er jeg ved enden af i dag, og det er de sidste, der får lov til at komme igennem i dag. Og drenge, jeg glæder mig til at se, hvad I kan, for at være ærlig. Men det er ved at være slut nu, og jeg vil bare sige til jer andre, jeg håber, I kommer tilbage i morgen og flækker den for sygt. Husk at subscribe. Ja, han har den. Like, kom her. Jeg er ikke der. Det går helt amok der, men vi ses. Thank you.
endnu en dag starter nu. I dag der er det sådan, at vi er til OdinCon igen. Det er anden dag på OdinCon nu. Som vi kan se, så er der ikke, sker der ikke så meget lige nu. Klokken er kun lige ved at blive 12. Jeg håber, I kunne lide de fede cinematics, der lige kom som startting her til den her video her. Jeg fik min inspiration igen til det samme som sidste år, at man skulle lave det samme igen. Så jeg tænker, i dag, der skal vi se Astralis. Så har jeg mødt Falcon, og du er seriøst den mest nice af alle sammen i TV, din teenager. Tusind tak. Tusind tak. Og du er faktisk rimelig god til CSGO nu. Jeg er blevet markant bedre, end vi var, da udsendelsen den kørte. Det vil jeg sige. Jeg så dig til NPF, men jeg var sådan, jeg turde ikke gå hen og sige, hvad så Falcon? Fordi det er sådan lidt, altså, det er sådan lidt, det er ikke starstruck, men det er stadig sådan, det er fedt at møde dig. Fordi at, når man har set dig i fjernsyn, og du har været sammen med Jern og de andre. Det skulle du bare gjort. Alle andre, de er jo bare henne, og det er jo lækkert at tage en snak. Ja, ja. Det dør aldrig. Selv her, jeg skrev autograf nummer 2 i går. Okay, der vil jeg så sige, der er skrevet flere. Der er faktisk nemlig. Men jeg lige startet. Ja, men jeg vil sige, jeg kunne godt tænke mig at spille en CSGO-kamp mod dig på et tidspunkt. Det må vi finde ud af. Skriv ned i kommentarfeltet, hvis jeg skal lave en video sammen med Falcon. Så prøver jeg at sætte det sammen. Tak fordi du gad mig med. Så er det sådan, vi er nået til enden af dagen igen, og I har vundet den store præmie, som er 2 gamermus. Værsgo, drenge, jeg håber, I kan bruge dem. Og jeg synes, det er vildt, at I får 21 kills plus et win. Det er rimelig godt gået. I har slået rekorderne i den her weekend indtil nu. Jeg håber, I kan bruge dem i hvert fald. Fælder jer med. Tak, drenge. Så er det sådan, at nu har jeg lige købt sådan en fin lille t-shirt. Og nu skal jeg lave det, når jeg har lavet trykket på den. Så! Jeg får min første LVM t-shirt nu. Så kommer jeg min t-shirt. Jeg vil gerne have lavet KM tryk på. Så fik jeg lavet min t-shirt LVM. Jeg er voldglad. Det betyder, at nu kan jeg tage den på. Så når jeg gør sådan her og vender den om, så har jeg den på. Wow, nu har den på, mand. Så nu vil jeg bare lige vise jer. LVM, mand. Er det bare sejt, eller er det bare sejt? Nu skal vi ind og se Astralis. Kom så. Så klarede de den i hvert fald ikke. How delicious is that? Fucking træls. Men det er hvad det er. Der er ikke så meget godt ved det. Men lukken den slutter for lørdag af ved at desværre ikke går videre. Desværre. Godmorgen til alle sammen. I dag er det sidste dag. Slutningen på OdinCon i går, der gik det desværre en lille smule galt for Astralis. Astralis gik nemlig ikke videre i finalen. De tabte til Mausport. Jeg er ikke Astralis-fan for det vildeste. Jeg er mere Liquid-fan, så det var sådan lidt... Det er sådan, det kan jo sådan, det kan gå jo. Men vi skal videre nu, for vi skal hen til OdinCon. Så når jeg gør sådan her, og jeg løfter mig lidt for højt lige nu, så er det, at jeg kører hovedet nedad, og så er vi derhen. Så mødte jeg lige en af mine fans. Hvad så? Kører det? Ja. Jeg så dig til en løft sidste gang. Ja. Det var fandme fedt, det var, mand. Så er du bare her nu også. Ja. Har du set den nye video, der er kommet ud i dag? Ja, det har jeg set. Fedt nok gad, mand. Vil du have æren at sætte hånden på? Hånden på, ja. Hånden over. Så klemmer det. Så er vi nået til den sidste dag af OdinCon, og konkurrencen er slut. Drenge, I har vundet jer en mus begge to. Tak. Den ene tak. Er faktisk en fan, Kian. Jeg håber, du kan bruge den. Tak. Jeg håber også, du kan bruge den. Ja, tak. Og så håber jeg bare, at I har en fed sidste dag til OdinCon. Tak. Super. You can see me.
er vi jo så færdige med Odincon, og jeg skal hjem nu. Det har været en succes, og det har været mega fedt at bare prøve det her. Jeg vil sige tak til min chef selvfølgelig, Mikkel, som altid. Og så vil jeg bare sige til jer, der er ikke andet end at sige like og subscribe til den her kanal her. Og så ses vi i den næste video. Woo! Det er jo vildt, guys.